Sådan udskifter du låsen i en postkasse med kamstykke. Her er, hvad du skal bruge. Start med at åbne postkassens låge. Vær opmærksom på, at nøglen ikke må sidde i låsen, når du fjerner den gamle cylinder og kamstykket. Fjern den gamle cylinder fra lågen. Tryk stiften ind med en skruetrækker eller en spids genstand. Fjern den lille møtrik og kamstykket. Cylinderen kan være monteret til lågen med en klips eller en stor møtrik. Disse fjernes med en tang. Den nye cylinder skilles forsigtigt ad. Tryk stiften ind med en skruetrækker eller en spids genstand. Den lille møtrik og kamstykket fjernes. Fjern også den store møtrik. Vær særlig opmærksom på, at stiften og fjederen er vendt opad, da man ellers kan risikere, at de falder ud. Indsæt den nye cylinder med nøglehullet udad. Monter den store møtrik løst, så cylinderen ikke falder ud. Vend den flade side af møtrikken mod lågen. Placer kamstykket på cylinderen. Husk at vende kamstykket i den rigtige retning. Monter herefter den lille møtrik, mens der trykkes ned på stiften. Efterspænd den store møtrik, så den sidder stramt. Det er den møtrik, der holder cylinderen fast til lågen.